så. Hallo med dig. Det er størstedelen af lyttere, der kommer til at have ingen idé, hvad jeg snakker om. Eller hvad jeg siger, er nok mere præcist. Jeg har selv arbejdet fuldt ud på engelsk i de sidste 2 måneder. Så det er næsten mærkeligt for mig at snakke dansk, især foran min computer. Jeg har skrevet træningsmoduler, og de har alle været på engelsk. Jeg har snakket med mit hold. Det har foregået på engelsk. Online i møder. Og ellers har jeg bare været selv online. Og langt størstedelen af mine venner taler på engelsk. Så det er sjovt at snakke lidt dansk igen. Ikke at jeg ikke snakker dansk her og der i min hverdag, men det er sandelig ikke normalt for mig. Jeg har ikke de helt store planer. Det skulle bare være en lille hyggelig video, der foregår på dansk. Men jeg har nogle ord forberedt. Eller nærmere specifikt, fordi jeg er vestjyde, så har jeg nogle ting at sige med min accent, med min dialekt. Men ja, det er nu egentlig bare noget småt nu. Men jeg håber, at I nyder videoen. Beklager. Ja, det er vel egentlig lidt lige meget, hvad man siger, når det hele det foregår på et sprog, ingen forstår alligevel. Men jeg havde dog tænkt på, at snakke lidt om mine planer med kanalen. Lidt ligesom jeg gjorde i forrige video, men bare på et sprog, hvor ingen helt ved, hvad jeg snakker om. Jeg har bortset for måske 2, max. 3 af mine seere. Jeg regner virkelig ikke med, at mange kan dansk. Men jeg tænker i hvert fald, hvis nu planen er i løbet af november måned, der bliver jeg færdig med alt mit arbejde ved min nuværende arbejdsplads. Og i de første 2 uger i december har jeg mine sidste dage i den arbejdsplads. Jamen så får jeg lige pludselig meget tid til at lave videoer. Så jeg havde tænkt mig at forberede 2 videoer ugentligt og køre et ASMR stream om onsdagen, om fredagen, og så lægge noget Patreon content ud i løbet af weekenden. Om det er en tidlig teaser til en ny video, eller en alternativ video, der kun er på Patreon. Det er jeg ikke sikker endnu. Nok en kombi af det hele. Og en gang i januar regner jeg med at få kørt en Discord-server.
Jeg ved i hvert fald, at jeg vil have et eller andet på Discord, men jeg mangler nogen administrator, eller hvad hedder det på dansk? Moderators, modereringer, modificerer. Jeg ved det ikke, men jeg har brug for nogen, der kan holde øje med serveren, for jeg hader at administrere servers. Det er voldkedeligt. Voldkedeligt. Mega kedeligt. Så det er ikke det, jeg har lyst til. Men jeg vil have en Discord især, fordi jeg bare har lyst til at snakke med folk fra den her community. Jeg har lyst til at snakke med jer. Jeg har lyst til at se, hvad I laver. Jeg har lyst til at høre direkte feedback på ting, jeg er i gang med at lave, især på Patreon. Men jeg vil også rigtig gerne bruge Discord til at rykke rundt på mine serier. Altså, så man kan starte et stream og lægge en notifikation ud, der hedder, nu starter der et stream. Så hvis man er heldig, kunne det jo være, at jeg enten må få en god flok der, og så kunne man spille nogle spil og køre lidt ASMR, mens man gør det, og langsomt, så kan det være, at vi får nogle andre interesser på kanalen. Men først og fremmest, så kan jeg bare godt have en Discord, så jeg kan se, hvad folk godt kan lide. Men det bliver, hvad det bliver. Apropos vestjysk eller dansk slang, hør nu lige, skulle vi nu ikke lige se, hvad det bliver til først. Hør nu lige, om ikke vi nok klarer den. Men ja, jeg tænker, at december måned ud, for jeg forberedt en masse ting. Ligesom jeg nævnte, 2 videoer ugentligt, forhåbentlig. 2 videoer, der klarer det godt. Og en gang til, skal vi se, midt januar, måske. Kan det være, at jeg starter min Discord? Og slut januar kan vi regne med, at jeg begynder på streams. Det er meget at se frem til. Og det er også langt ude i fremtiden, at jeg sidder og siger, forberedt 2 måneder fremad. Men under alle omstændigheder, så ved jeg, at jeg kommer til at få travlt. Jeg kommer til at få rigtig travlt. Jeg skal forberede mange, mange videoer. Jeg har travlt den anden halvdel af december måned, så jeg har fra den 1. til den 15. til at forberede 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 videoer. Og når jeg er tilbage, så skal jeg forberede endnu mere. Så skal jeg forudforberede alle videoerne den første uge i januar og anden uge i januar, så jeg kan begynde at have en konsekvent indkomst og have tid og mental energi til streams og til Patreon. Men ja, det bliver, hvad det bliver. Jeg håber, at det går så godt som det kan. Og jeg håber, at vi kommer til at arbejde sammen. Dig som lytter og ser. Og mig som content
vigtigste for mig er, at jeg nyder at lave det. Og jeg er klar til at sige, ja, fuck det. Så må vi lægge ekstra energi i det. Så må vi, ja, arbejde i mange, mange timer. Altså, jeg kommer muligvis til at lave det her fuldtid i en god periode. Og hvis jeg kunne leve af det, så ville jeg blive rigtig glad. Så ville jeg blive meget, meget glad. Det er ikke sikkert. Det er ikke til at sige. Man ved nu aldrig. Men jeg har i hvert fald tænkt mig at prøve. For under alle omstændigheder har jeg brug for en pause fra arbejdsmarkedet. Jeg har brug for en pause fra alt, der har at gøre med fuldtid og, ja, generelt bare tjene en løn. Jeg kan godt føle, at jeg egentlig bare gerne vil lave noget, jeg nyder i, selv hvis det kun er en lille periode, og selv hvis jeg brænder lidt op i min opsparing og så videre, så er det det værd. Jeg har bare brug for kom væk fra arbejdsmarkedet. Jeg har brug for at lave noget, der ikke kræver så meget. Men vi må se. Indtil da, så nyder jeg i hvert fald, at jeg har den her kanal. Jeg har den hvide underlig fornøjelse af, at jeg kan sidde og lave optagelser og putte energi i noget, der interesserer mig. Noget, jeg er stolt af. Noget, jeg synes er sjovt. Og bare se det gro. Jeg kan simpelthen have det sjovt med at arbejde. Og det er, I don't know, det er bare, det er surrealistisk. Det er noget, man vil drømme om, jo. Så jeg håber virkelig, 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 at det kommer til at gå. Ja, det kan være rart. Det var et godt ord. Det var et rigtig lækkert ord, var det ikke? Virkelig. Jeg havde også skrevet, ligesom man altid skal, og det er jo et must have, hvis man er dansker og laver noget som helst dansk foran en ikke dansk publikum. Og du må ikke trille øjne af mig, hvis du kan dansk, og du ved, hvad jeg laver lige nu, men rød med fløde. Meningen, at jeg vil starte den her video med alverdens trigger words, eller hvad man nu kalder det. Men jeg tror måske bare, jeg havde brug for lige at snakke lidt. Det var nu også hygge. Det var rigtig hygge. Det var meget
tid nyder videoen. Ja, ved du hvad, nu har jeg egentlig bare lyst til at kigge på tilfældige ting i mit rum. Ligesom den her vandkande. Ej, det er et godt ord. Det ved jeg nu ikke. Vandkande. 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 Nej. Den er ikke så god. Hvad med? Tallerken. Den er fin. Eller plastik papir. Plastik indpakning. Plastik indpakning. Plastik indpakning. Eller en anden fantastisk glæder mig.